her der konkurrerer den treparvede glans der med skæregame om at få insekter. Det er enten melorme eller forkyllinger eller græshopper. Det skal bare være hurtigt, fordi ellers så kommer glasdæren og spiser melorme. De sidder simpelthen klar i kø her for at tage de insekter, som skæregame ikke når at spise. Det er meget sjovt, at glansstjernerne, de har simpelthen lært, at når der er fodring her af skæregamerne, så kommer de flyvende hen for at se, om der ikke er en godbid, der lige falder af til dem. Jeg synes, det er sjovt, at dyrene har et samspil med hinanden her i anlægget. Og så er det også interessant, at nogle gange, hvis vi føler os lidt truet, skæregamerne her, der sidder her, så kan de simpelthen vende sig om på siden, på sit forben her. På sit forben og sit bagben, og så vender han sig om på siden og gør sig fuldstændig flad som en pandekage, så den bliver meget, meget større og ser mere faretruende ud. Og den, nogle gange er den altså også rigtig kilden her. Hvor er gemmet? Ja, men så har min far haft det inden en gang. Hvor er det? Det spiser på orden nu, så I kan se. Og så du. Hvor er det? Meget, meget fint dyr. Også et roligt krybdyr, som man kan gøre helt sammen.